Hvad skal du være, når du bliver stor? Sådan kunne budskabet have været til de ca. 150 unge, der mødte op til Ishøj Ungdomsskoles arrangement i tirsdags. Vi har indbudt 150 unge fra Ishøj til at høre lidt på, hvad vi har at sige omkring, hvorfor uddannelse det er vigtigt. Det er fortrinsvis 9. og 10. klasser fra produktionsskolen. Og det er lige den alder, man får at vide, at man skal tage en uddannelse. Men hvorfor? Så har vi også indbudt en afdelingschef fra Føtex på Nørrebro, der hedder Susanne Leire, der vil fortælle om, hvad hun kigger på, når hun skal ansætte. Og det er jo blandt andet sådan noget som, hvad for en uddannelse man har eller er i gang med at tage. For at på den måde understrege, hvorfor uddannelse er vigtigt. Og ja, tiderne har skiftet sig fra dengang jeg selv startede for 20 år siden og til i dag. Derfor er det rigtig vigtigt, at når jeg eventuelt får en af jer ind til samtale, så skal jeg så kunne mærke, at I vil gerne det her. Jeg skal kunne mærke, at det er jer, jeg skal ansætte. Det er jer, som ligesom brænder for, at nu er det det her, I rigtig gerne vil. Loyaliteten over for virksomheden, det betyder selvfølgelig ikke, at man ikke må sige sin mening, og man ikke skal sige, hvis det er, at der er noget, man er utilfreds med. Men man skal gøre det på en god og konstruktiv måde. Det duer ikke, at man på Facebook i løbet af eftermiddagen sidder og sviner arbejdspladsen til, fordi nu fik man 2 timers overarbejde. Og der har man så i øvrigt 100 venner, som arbejder på samme arbejdsplads. Den slags loyalitet eller illoyalitet er selvfølgelig også noget, som vi vægter hos os, og noget, som betyder noget, at vi rent faktisk kan mærke, at vi har loyalitet hos vores medarbejdere. Mens Susanne Leier tog sig af den mere alvorlige del af vigtigheden for at få en uddannelse, tog komikeren Anders Stjerneholm sig af den mere humoristiske del. Hej, jeg hedder Anders Stjerneholm og er stand-up-komiker og bankogøjler og sådan noget der. Og jeg skal så også fortælle lidt om, hvorfor det er så vigtigt at få en fucking uddannelse. Hans opgave er at fortælle om hans erfaringer med uddannelse og hvordan det er at komme ind på arbejdsmarkedet. Og derudover så har Anders Stjerneholm også diagnosen ADHD, som bliver mere og mere almindelig. Hans indgangsvinkel skal være at fortælle, at det behøver ikke at være nogen hindring. Jo tættere på mig man sad, jo dårligere en karakter fik man. Der var bare sådan en sort hul af uvidenhed. Fordi jeg bare sad... Så på den måde har det lidt været en kamp for mig. Vi samarbejder også med Jobcaféen, som drives af et firma, der hedder Zoomstory. Og de hjælper også med at lave CV'er. Og noget særligt interessant, det er deres video-CV'er, som de specialiserer sig i. Og det vil vi reklamere for lidt her i dag. I Ishøj Kommune, der har man ringet til mig, og så har man sagt, Henrik, jeres firma der i Zoomstory, kan I ikke gøre noget godt for vores unge mennesker, så I kan hjælpe dem med at få et arbejde? Enten det er et arbejde efter skole eller efter uddannelse, altså et fritidsjob, eller det er en læreplads, eller det er en fast stilling. Og det vi kan her i Ishøj, det er, at vi kan tage et foto af jer, vi kan hjælpe jer med at forbedre jeres CV, og vi kan også lave det, der hedder et video-CV. Efter næsten halvanden times orientering om vigtigheden ved at have en uddannelse, kunne man nu godt blive sulten.